Storkene. På det sidste hus i en lille by stod der en storkered. Storkemoren sad i reden hos sine 4 unger, der stak hovedet frem med det lille sorte næb, for det var ikke blevet rødt endnu. Et lille stykke derfra på tagryggen stod så strung og stiv storkefaren. Han havde trukket det ene ben op under sig, for dog at have nogen ulejlighed i det, han stod skilvagt. Man skulle tro, han var hugget ud af træ, så stille stod han. Det ser vist nok så fornemt ud, at min kone har en skilvagt ved reden, tænkte han. De kan jo ikke vide, at jeg er hendes mand. De tror vist, jeg er kommanderet til at stå her. Det ser så rask ud. Og så blev han ved at stå på det ene ben. Nede på gaden legede en hel flok børn. Og da de så storkene, så sang en af de modigste drenge, og siden alle sammen, det gamle vers om storkene. Men de sang det nu, som han kunne huske det. Storke, storke, stege, flyv hjem til dit eje. Din kone ligger i reden sin med 4 store unger. Den ene skal hænges, den anden skal stænges, den tredje skal brændes, den fjerde ende vældes. Hør dog, hvad drengene synge, sagde de små storkunger. De siger, vi skulle hænges og brændes. Det skulle I ikke bryde eder om, sagde storkemoren. Hør bare ikke efter, så gør det ikke noget. Men drengene blev ved at synge, og de pegede fingre af storkene. Kun én dreng, han hed Peter, sagde, at det var synd at gøre nar af dyrene, og ville slet ikke være med. Storkemoren trøstede også sine unger. Bryd jer ikke derom, sagde hun. Se bare, hvor roligt jeg far står, og det på ét ben. Vi er så angst, sagde ungerne, og trak hovederne dybt ned i reden. Næste dag, da børnene kom sammen igen for at lege, og de så storkene, begyndte de deres vise. Den ene skal hænges, den anden skal brændes. Skulle vi vel hænges og brændes? Spurgte storkungerne. Nej, vist ikke, sagde moren. I skulle lære at flyve. Jeg skal nok eksercere jer. Så tager vi ud på engen og gør visit hos frøerne. De neje i vandet for os. De synger gråaks, gråaks. Og så spiser vi dem op. Det kan rigtig blive en fornøjelse. Og hvad så? Spurgte storkungerne. Så samles alle de storke, her er i landet. Og så begynder høstmanøvren. Der må man flyve godt, det er stor vigtighed. Til den, som ikke kan flyve, stikker generalen ihjel med sin næb. Derfor pas vel på at lære noget, når eksercitsen begynder. Så bliver vi jo dog stængede, som drengen sagde, og hør, nu siger de det igen. Hør på mig, og ikke på dem, sagde storkemoren. Efter den store manøvre flyver vi til de varme lande, så langt herfra, over bjerge og skove. Til Egypten flyver vi, hvor der er trekantede stenhuse, der går i en spids op over skyerne, de kaldes pyramider, og er ældre end nogen stork kan tænke sig. Der er en flod, som løber over, så landet bliver til mudder. Man går i mudder og spiser frøer. Åh, sagde alle ungerne. Det er så dejligt. Man gør ikke andet end spise hele dagen, og mens vi har det så godt, er i dette land ikke et grønt blad på træerne. Har så koldt, så skyerne fryser i stykker og falder ned i små hvide lapper. Det var sneen, hun mente, men hun kunne jo ikke forklare det tydeligere. Fryser så også de uartige drenge i stykker? Spurgte storkeungerne. Nej, i stykker fryser de ikke. Men de er nær ved det og må sidde inde i den mørke stue og kukkelure. I kunne derimod flyve om i fremmed land, hvor der er blomster og varm solskin. Nu var der allerede gået nogen tid, og ungerne var så store, at de kunne stå op i reden og se vidt omkring, og storkefaren kom flyvende hver dag med pæne frø og små snoge, og alt det storkeslikkeri, han kunne finde, det så morsomt ud, hvor han gjorde kunstner for dem. Hovedet lagde han lige om på halen, næbet knæbrede han med, som var det en lille skralde, og så fortalte han dem historier, alle sammen fra sumpen. Hør, nu må I lære at flyve, sagde en dag storkemoren. Og så måtte alle 4 unger ud på tagryggen. Hvor de dinglede, hvor de balancerede med vingerne, og var dog nær ved at falde ned. Se nu på mig, sagde moren. Således skulle I holde hovedet. Således skulle I sætte benene. 1, 2, 1, 2. Det er det, som skal hjælpe jer frem i verden. Så fløj hun et lille stykke, og ungerne, de gjorde et lille kluntet hop. Bums, der lå de, for de var tunge i livet. Jeg vil ikke flyve, sagde den ene unge, og krøb ned i reden igen. Jeg bryder mig ikke om at komme til de varme lande. Vil du da fryse ihjel her, når det bliver vinter? Skulle drengene komme og hænge og brænde og stege dig? Nu kalder jeg på dem. Nej, sagde storkeungen, og så hoppede den igen på taget, ligesom de andre. Den 3. dag kunne de ordentligt flyve lidt, og så troede de, at de også kunne sidde og hvile på luften. Det ville de, men bums, der dumpede de. Så måtte de til at røre vingerne igen. Nu kom drengene nede på gaden og sang deres vise. Storke, storke, stege! Skulle vi flyve ned og hugge deres øjne ud, sagde ungerne. Ej, lad være med det, sagde moren. Hør bare efter mig. Det er meget vigtigere. 1, 2, 3, nu flyver vi højre om. 1, 2, 3, nu venstre om skorsten. Se, det var meget godt. Det sidste slag med vingerne var så nydeligt og rigtigt, at I skulle få lov at komme i sumpen med mig i morgen. Der kommer flere nette storkerfamilier med deres børn. Lad mig nu se, at mine er de pæneste, og så er de knejse. Det ser godt ud, og det giver anseelse. Men skulle vi da ikke have hævn over de uartige drenge, spurgte storkeungerne. Lad dem skrige, hvad de ville. I flyve dog mod skyerne. Komme til pyramidernes land, når de må fryse og ikke have et grønt blad eller et sødt æble. Ja, hævnes ville vi, viskede de til hverandre, og så blev der igen ekserceret. Af alle drengene på gaden var ingen værre til at synge spottevisen end just han, som havde begyndt. Og det var en ganske lille en. Han var nok ikke mere end 6 år. Storkeungerne troede rigtig nok, at han var 100 år, for han var jo så meget større end deres mor og far, og hvad vidste de om, hvor gamle børn og store mennesker kunne være? Hele deres hævn skulle gå ud over den dreng. Han havde jo først begyndt, og han blev altid ved. Storkeungerne var så irriterede, og alt som de blev større, ville de mindre tåle det. Moren måtte til sidst love dem, at de nok skulle få hævn, men hun ville ikke tage den, før på den sidste dag, de var der i landet. Vi må jo først se, hvorledes I bærer jer ad ved den store manøvre. Komme I galt fra det, så generalen jager jer næbet i brystet, så havde jo drengene dog ret i det mindste på en måde. Lad os du se. Ja, det skal du, sagde ungerne. Og så gjorde de sig just umage. De øvede sig hver dag, og fløj så nydeligt og let, så det var en lyst. Nu kom høsten. Alle storkene begyndte at samles for at flyve bort til de varme lande, mens vi havde vinter. Det var en manøvre. Over skove og byer måtte de, bare for at se, hvor godt de kunne flyve. Det var jo en stor rejse, som forestod. Storkeungerne gjorde deres ting så nydeligt, at de fik udmærket godt med frø og slange. Det var den allerbedste karakter. Og frøen og slangen kunne de spise. Det gjorde de også. Nu skulle vi hævnes, sagde de. Ja vist, sagde storkemoren. Hvad jeg har udtænkt, det er just det rigtige. Jeg ved, hvor den dam er, hvor alle de små menneskebørn ligger, til storken kommer og henter dem til forældrene. De nydelige små børn sover og drømmer så dejligt, som de aldrig siden kommer til at drømme. Alle forældre vil gerne have sådan et lille barn, og alle børn ville have en søster eller en bror. Nu ville vi flyve hen til dammen, hente en til hver af de børn, som ikke havde sjunget den underviser og gjort nej af storkene, for de børn skulle slet ingen have. Men han, som begyndte med at synge, den slemme, hæslige dreng, skreg de unge storke, hvad gør vi ved ham? Der ligger i dammen et lille dødt barn, der har drømt sig ihjel. Det ville vi tage til ham. Så må han græde, fordi vi have bragt ham en død lillebror. Men den gode dreng, ham har I dog ikke glemt. Han som sagde, det er synd at gøre nar af dyrene, ham vil vi bringe både en bror og en søster. Og da den dreng hed Peter, skulle I også alle sammen kaldes Peter. Og det skete, hvad hun sagde. Og så hed alle storkene Peter, og det kaldes de nu. Snip, snap, snude, så er også den historie ude. Tip, tap, tønde, en anden gang kan en ny begynde.